Og dengang, der dansede vi jitterbug og boogie woogie og en smule lindy hop. Og i dag, ligesom så mange andre, så er det lindy hop, der er den legendariske dans. Når vi taler om noget, der er legendarisk og legender, så er der også en, der har inspireret os meget gennem tiderne. En deroppe ved de højere magter, Frankie Manning. Se, det er jo sådan, i gamle dage her i Danmark, der dansede man også lidt her, men ikke så meget jitterbug, det var mere voksendans. Men der var andre steder, man dansede. Blandt andet så dansede man i Dansetten, som åbnede i 1948 og lukkede i 1969. Og det Dansetten, som mange af jer kender fra mine unge dage, det hedder oprindeligt Taverna. Så der har været 2 dansetter. Et andet sted, det var Kødbyen, hvor Børge Kisby, han startede nogle dansehaller, og stedet i dag, det er i Mærkos indkøbscentral. Så I kan ikke kende noget derovre, fordi hele første sal, som var der, er revet ned og eksisterer ikke mere. Men det er jo sådan, der har været en masse jitterbugger igennem tiden. Og de fleste af dem kan vi desværre ikke få fat i mere, fordi de er gået lidt højere op i enhederne og jitterbugger deroppe. Den ene, det var en, der hed Paul Kramp. Og han var rigtig dygtig jitterbugger, det er omkring 48 stykker. Så var der en, der hed Gummijørn, der blev verdensmester i 1957. Men ham kan vi heller ikke tage op, fordi han er også gået bort. Men, se mine damer og herrer, Gummijørn, han var inspireret af en mand. Og den ene mand, han var den første til at vinde en præmie i Kisby, i Kødbyen. Og mine damer og herrer, vi vil gerne se vores legende her i Danmark, Bent Bonzo Hauser Jensen. Bonzo er et indbegreb af altid glæde og smil, uanset hvor han er. Han danser med alle, der har lyst til at danse med ham, og han er ved at have sin 3. ungdom for øjeblikket. Bonzo er de 3 F'er, der står, man er fit for fight. Bonzo går heller ikke ned i tempo. Det eneste, som man siger, han kaster ikke med pigerne. Det er noget med at gøre, med at han ikke er håndværker mere. Han er ikke noget af den stil. Men Swing Shoes vil meget gerne gøre Bonzo til æresmedlem og invitere dig gratis med til alle vores arrangementer. Og vi har en lille plat her. Mindeværk. Se her, hvad der er til dig, Bonzo. Her fra Copenhagen Swing Shoes af, som er Swing Shoes dag. Og Bonzo er i dag en af de få tilbagelevende, som har den helt oprindelige nål for Kisby-danssag, som var blandt toppen af poppen. Og han er stadigvæk her. Danmarks udgave af Frankie Manning. Bonzo! Og så vil Bonzo gerne give et lille nummer med alle damerne.
Ja, vi fortsätter dansen här direkt.